Ouais. Jeg sidder og skrevet lidt nogle indlæg i gruppen, og jeg synes altså, vi bliver nødt til at gøre noget mere, end vi gør. Altså, først har jeg skrevet lidt om, at kønsfordelingen med drenge og piger, der bliver udredt, den er helt skæv. Altså, der er 75% af alle, der bliver udredt, det er drengene, og 25% af pigerne. Og så har jeg lige postet et andet studie, der viser, at risikoen for at dø af ADHD plus en eller anden komorbid lidelse, fordi man ikke har fået hjælp i barndommen, den er tårnhøj altså. 5 gange højere risiko for at dø en unaturligt tidlig død, og det er selvmord eller en eller anden ulykke. Og bare det at have en spiseforstyrrelse, det giver 2,5 gange højere risiko for at dø før tid. Det er helt sindssygt, mand. Alle de piger, der ikke bliver udredt, de er i kæmpe, kæmpe risiko for at udvikle det. Jeg har jo desværre mødt rigtig mange af jer, der har det, og jeg ser jo også den næste generation af pigerne. Så begynder de at korte, og ja, så har vi jo alt det med, når de bliver seksuelt aktive. 60% de bliver udsat for krænkelser, og 40% bliver udsat for, eller altså der er 40% forhøjet risiko for at blive udsat for en fuldbyrdet voldtægt. Og, ja. Så det er hele vejen igennem. Jeg ved ikke, om I også kan mærke, at det her det kommer mega meget på. Fordi problemet for mig er, at jeg møder jo konsekvenserne af det her hver dag, når jeg taler med jer. Og hvis jeg tænker på, hvor mange, der har levet et liv, som godt kunne efterlade noget at ønske, så håber jeg fandme på, at det kan være en motivation til, at vi sætter ild til et eller andet. Fordi det nytter ikke noget, jeg bare bliver ved med at sidde og råbe op. Det ændrer ikke en skid. Jeg får bare proppet den der sølvpapir sat på hver gang. Og jeg har skrevet, og jeg har klædet, og jeg har taget fat i Per fucking Hove Thomsen op på Aarhus og forklaret ham en ting eller to, men de vil skide på, hvad jeg siger. Men det kan være, at de ikke vil skide på, hvad I som forældre især møder. Der må sgu da være nogle af jer, der er total aktivister. Ellers så lader vi være med at tage vores medicin en uges tid, så får vi løst det lort. Jeg synes altså, at vi bliver nødt nu. Vi er nødt til at gøre noget ved det nu. På den ene eller anden måde, fordi det kan ikke være rigtigt, mand. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, at vi skal byde vores døtre det liv, mand. Jeg synes, så har jeg heller ikke tid til at snakke med dem om 20 år, for der er sikkert død selv. Så I må hellere gøre noget ved det, mens I kan. Det var bare det, jeg ville sige. Skriv i nogle kommentarer eller et eller andet. Lad os se, om I kan gøre et eller andet med det. Kan I have det godt? Hej hej.